Det startede med antenne- og boligforeninger. Nu har vi mere end 750.000 husstande som kunder, ud over de 250.000, som vi har på egne kabel-tv-net. Samarbejdet hviler på et fundament af respekt. Vi skal forstå, at foreningerne ejer deres egne lokale net. Men det vi er bedst til, skal vi blive endnu bedre til. Vi lancerer derfor en selvbetjeningsportal, der 100% matcher foreningernes behov. Foreningerne kan vælge mellem forskellige betalingsformer og grader af administrative ydelser, hvad enten de vælger radio, tv, bredbånd eller telefoni. Også på produktsiden arbejder vi på at udbygge fleksibiliteten, så foreningerne får større indflydelse på produktsammensætningen og graden af kundeservice, de ønsker at aftale. Tynd streg, tyk streg, tynd streg. Det tager kun 5 sekunder at betjene en kunde, men vi vil så gerne have, at de bliver lidt længere. Så når vi er kunden i røret, skal vi styre dialogen, afdække alle behov og have endnu mere fokus på at sælge. Vi skal naturligvis også begrænse antallet af unødvendige henvendelser. Det gør vi ved blandt andet at have endnu mere fokus på at optimere vores IT-systemer, endnu mere fokus på at optimere vores processer. Og så skal vi styrke vores kompetencer endnu mere. De nye teknologier, de stiller simpelthen så store krav til os i fremtiden. Og i kabel-tv, der vil vi blive ved med at være på forkant. Vi er allerede enormt stolte af vores meget flotte kundetilfredshed. Men i fremtiden, der har vi sat os et mål. Den skal være endnu højere. Hej, det er Flemming fra TDC Kabel TV. Hvor er Peter? Goddag. Ja. Goddag. Ja. Vores kunder forventer, at vi yder en høflig, kompetent og præcis service. Vi forsøger at forklare kunden sammenhængen, så de forstår, hvordan og hvornår opgaven udføres. Intern vidensdeling er alfa og omega for, at kunderne kan få en hurtig og korrekt sagsbehandling. Gennem bedre information og kommunikation, blandt andet via infokanalen og TDC Kabel TV.dk, ønsker vi at reducere antallet af kald. Værsgo. Nej, nu skal vi se film. Men derudover vil vi også reducere antallet af kald, blandt andet ved at indføre en support-CD-rom, som skal hjælpe kunderne med at provisionere sig selv. Når opgaven er fuldført, ringer vi til kunden for at høre, om de er tilfredse. Hej, det er Flemming fra TDC Kabel TV. Jeg forlanger kvalitet, fordi jeg fortjener det. Og det samme gør vores kunder. De vil underholdes og oplyses, når de har tid til det. De vil have fleksibilitet og større valgfrihed, og det skal de få. De nye on-demand-løsninger gør det muligt at se det tv, man vil, når man vil. Det stiller krav både til os og til vores programleverandører. For prisen må ikke stige, og kvaliteten ikke forringes. Og så kræver det, at kunderne bliver digitale. Og derfor skal vi allerede i år have 17.000 flere kunder til at gå digitalt. Jeg følger med tiden. Tiden følger med. Jørgen har altid vundet kundernes gunst på de sekundære produktegenskaber som bekvem, sikker og kvalitetsbetonet adgang til radio, tv og internet. Men fremtiden byder på nye udfordringer for Jørgen. Vi skal fremover i langt større omfang vise styrken ved vores net i forhold til konkurrenterne. Så skal vi i 2005 blandt andet koncentrere os om implementering af digitale tv-bokse med returvej til såvel kabel-tv-platformen som IP-nettet og distribution af high-definitions tv-programmer og video on demand. Løsninger for trådløse hjemnetværk mellem PC, radio, tv og internet. Og alt sammen implementeret til kabel-tv-nettet med 100 megabit per sekund højhastigheds datamodemer. Og stadigvæk på sådan en måde, at kunderne fortsat siger bekvemt, sikkert og kvalitetsbetonet. Varm luft,
Det er der ikke noget hokus pokus i. Jørgens engagement slår aldrig fejl, og selvom det er ambitiøst, skal han nok nå sine mål.